Yes, jeg har så lavet en synopsis inden for det overordnede emne international politik. Øhm, Efter den kolde krig, hvor vi ligesom havde den her bipolare tilstand, så har verden været præget af den her unipolære tilstand, hvor USA har ligesom været den overordnede supermagt. Man kan så diskutere om, hvorvidt verden er i gang med at bevæge sig imod en helt ny verdensorden, som der ikke er set før. Øhm, Tilstanden i Mellemøsten den har sat USA på prøve, og våbenhvilen er blevet afbrudt i Syrien, hvilket der ligesom har påvirket forholdet mellem USA og Rusland. Og det kan altså både have konsekvenser for USA og Rusland, samt påvirke den globale sikkerhed. Og vi har ligesom opstillet en overordnet problemformulering, der lyder, hvorledes formindsker Rusland og den komplekse situation i Mellemøsten USA's magtposition i det internationale samfund. Og ud fra den problemformulering har vi formuleret 3 problemstillinger, der lyder, hvad er realismen? Hvilken betydning har det for USA og det internationale samfund, at Rusland indblander sig i Mellemøsten? Og hvilke konsekvenser har det for USA og Rusland, at våbenhvilen i Syrien er blevet afbrudt? Til at besvare AD1, hvad er realismen? Inden for realismen, der er staten den allervigtigste aktør. Og det handler om for alle stater, at de skal forøge borgernes velstand og sikkerhed indbyrdes i landet. Og derfor så er stater også villige til at gå i krig, hvis at det ligesom kan komme dem hvis det ligesom kan komme dem til gavn. Derfor så handler staterne også egoistisk, og de deltager kun i internationalt samarbejde, hvis at det kan gavne dem selv. Og de ser ligesom også verden som, eller det hele kommer ligesom til at være så nulsumsspil, fordi at det ligesom handler om den her begrænsede mængde ressourcer, der findes, og den skal alle verdens stater ligesom kæmpe om. Ja. Vi har også et eksempel fra bilag 4, hvor Peter Christian Brøndum han har et citat. Strategien har været, at USA skulle være tilbageholdende og i højere grad lade det være op til de enkelte landes befolkninger at gennemføre politiske forandringer, som der også er et udtryk for en realistisk synsvinkel. Inden for realismen der findes der både den neoklassiske realisme og den strukturelle realisme. Den neoklassiske realisme den har især fokus på staternes identitet og kultur, og den strukturelle realisme den har især fokus på, staternes struktur. Har i høj grad har fokus på staternes struktur, og ligesom ser USA som, at de er ved at miste deres magt som unipolær magt, og at de ligesom skal gå ind i forskellige regioner for ligesom at holde forskellige stormagter, der ligesom er indbyrdes regioner dernede. Og det er også det, at Peter Christian Brøndum også siger igen i bilag 4, der er ambitionen, at USA skal være til stede og balancere magten i de respektive regioner. Der også er et udtryk for den her strukturelle realisme. For at besvare AD2, som der hedder, hvilken betydning har det for USA og det internationale samfund, at Rusland indblander sig i Mellemøsten. Man kan se, at USA ligesom har handlet ud fra den her eksempeldoktrin, og det påvirker ligesom deres globale lederskab, i det de simpelthen bare har trukket stikket og ikke har valgt at gå med ind i Syrien. På den måde så mister de også noget af deres globale magt, da de ligesom bare vælger at trække sig tilbage, og det kan man både se i bilag 4 og 5. USA's ambition har ligesom været at udøve den her form for off-balancing, for ligesom at sikre deres magtposition rundt omkring i verden. Og i bilag 4 så står der også, den underliggende præmis er, at USA skal forhindre, at der rundt i verden opstår dominerende regionale magter, som for eksempel Rusland i Europa. Så det USA har gjort, det er, at de har ligesom gået ind i forskellige regioner for ligesom at balancere, for ligesom at forhindre den her sikkerhedsmæssige trussel. Og derfor så har de ikke haft ressourcer til os at gå ind i Syrien. Putin, i bilag 1 kan man se, at Putin har en meget realistisk tilgang, og han har det her citat, magt giver i sig selv legitimitet. Og når man går ind og kigger sådan kun på Putin som statsleder, så er det også især et udtryk for den her neoklassiske realisme,
da man går ind ligesom og kigger på statslederen, altså på det her identitetsniveau. Øhm, Derudover så har Rusland også anført et diplomatisk gennembrud i konflikten mellem Palæstina og Israel, hvilket man ser i bilag 2. Hvilket ligesom betyder, at Rusland nu især er ved at vise deres magt som en måske potentiel ny supermagt, i det de ligesom går ind og gør nogle ting, som USA aldrig har haft mulighed for at gøre før, og ligesom på den måde beviser, at de faktisk er en meget stærk magt. I bilag 5, der mener Ian Bremmer, at vi ligesom er ved at bevæge os imod en helt ny verdensorden, som vi ikke har set før, hvor verden ligesom kommer til at blive styret af regioner og ikke statslige aktører. Og det indebærer for eksempel, at Rusland vil være en dominerende regional magt i Europa. Han siger, staterne blev generelt set svagere og svagere, og det er klart en reel mulighed, at vi ender i en verdensorden, hvor ikke statslige aktører overtager stadig mere magt og indflydelse. Så han mener altså hverken det Rusland eller USA, der ligesom kommer til at have den her indflydelse som unipolær supermagt, men at vi ligesom bevæger os mod en helt ny verdensorden, som der aldrig er set før. Og bilag 3 og bilag 6, det er ligesom et udtryk for, at det også kan forandre konsekvenser, hvis man kigger ud på hele verden, og ikke kun tænker på USA og Rusland. Så kan man ligesom se, at der kommer til at være de her migrationsstrømme, hvilket altså kan være en trussel for især Europa og Afrika, fordi at det ligesom også fører den her terrortrussel og samfundsmæssig trussel med sig. Og det er også det, man ser i bilag 6 med Islamisk Stat, der ligesom kan sende mange af de her terrorister med op igennem den store migrationsstrøm, når det sådan er på vej. Og på den måde kan det også blive en sikkerhedsmæssig trussel rent globalt set. For at besvare AD3, som lyder, hvilke konsekvenser har det for USA og Rusland, at våbenhvile i Syrien er blevet afbrudt? Ja, først og fremmest så indgik USA og Rusland våbenhvile i Syrien den 27. februar 2016, som det fremgår af vores vedlagte bilag 8. Og grunden til, at det ligesom blev ophævet igen, var, at Rusland begyndte at bombardere hospitaler, ambulancer osv. Og derfor så resulterede det i, at USA ligesom droppede forhandlingerne og brød den her aftale, de havde. Til gengæld så mente Rusland heller ikke USA, de havde overholdt aftalen, fordi at de mente, at amerikanerne havde holdt hånden over den her al-Nusra-front, som ligger så tæt op af al-Qaida og minder om dem, og det er også en terrororganisation. Hvilket fremgår bilag 7 og bilag 9. USA de har ikke sådan foretaget nogen intention om at bruge hård magt, og det har Rusland til gengæld. Konsekvenserne kan være, at USA de ligesom indfører flere sanktioner på Rusland, som der kan gøre, at de på lang sigt bliver svækket yderligere økonomisk. Altså det gør Rusland. Hvilket vil gøre det sværere for dem at blive en supermagt, hvis at økonomien for dem ligesom daler meget. Men på kort sigt, så vil det så ikke have nogen effekt for Rusland. Og det vil i stedet for gøre, at det vil få konsekvenser for USA, fordi de mister magt i regionen Mellemøsten, og på den måde, så bliver de generelt svækket. Konsekvenserne kan også være, at det kommer simpelthen til en væbnet konflikt i Mellemøsten, hvor USA de vælger også at gå ind i regionen, fordi de ikke føler, at de har andre muligheder, og ligesom føler sig nødsaget til at gå ind i regionen. Og på den måde, så vil der altså blive skabt et overlejret sikkerhedskompleks med Rusland og USA i regionen, og det kan ligesom føre til det her våbenkapløb, hvor at konflikten ligesom bliver optrappet mellem USA og Rusland. Ja. Og hvis USA de går ind i regionen, så kan det resultere i, at de mister rigtig mange ressourcer, hvilket også kan gøre, at de mister deres position som global hegemon. Og det vil også kunne gøre, at lande som for eksempel Kina, de vil have lettere ved at få en større magt, hvilket også ses i bilag 4. Til gengæld, hvis USA de ikke går ind i regionen, så kan det få den konsekvens, at et korrupt styre de ligesom får overtag i de forskellige lande i Mellemøsten. Hvilket også kan være en global sikkerhedsmæssig trussel, som jeg også nævnte op ved AD2, fordi vi ligesom ser de her store flygtningestrømme rundt omkring i verden. Så man kan sige, at hvis USA de ligesom går ind i regionen, så mister de rigtig mange ressourcer, i det de så ikke kan placere sig i andre regioner og balancere dem nede,
Men hvis de ikke går ind i regionen, så mister de også rigtig meget magt, fordi at Rusland så kommer til at være dominerende der. Konklusionen er altså, at det er en meget kompleks situation, der lige nu foregår i Mellemøsten, og at USA ikke tager det ansvar, som den globale hegemon de er. Det vil altså sige, at altså, USA ligesom har frasagt sig den her titel som verdens politibetjent. Og det har Rusland så udnyttet ved ligesom at være meget aktiv og har gået ind i Mellemøsten og vist deres magt og dominans der, og ageret efter en meget realistisk fremgangsmåde, da de kun har fokuseret på den her hårde magt. Så man kan sige, at enten så kan USA vælge at gå ind i Syrien og ligesom prøve at nedkæmpe Rusland, fordi konsekvenserne for USA vil være store, altså hvis de ikke begynder at tage ansvar i den her konflikt. De vil både miste deres globale dominans, og de vil også miste respekten fra andre lande, altså den måde, de ligesom ser USA på, at de ikke engang kan gå ind og hvad skal man sige, i sådan en stor konflikt, som der ses lige nu i Mellemøsten. Derimod så kan man så også sige, at hvis USA vælger at gå ind i konflikten, så vil de miste deres indflydelse i andre regioner, og derved miste magten. Det kunne for eksempel være i Asien og Sydamerika. Og på den måde kan man altså sige, at lige meget hvilket valg USA de træffer i den her situation, så står de altså til at miste en stor del af deres magt i det internationale samfund.